Wave Runner RTR. Helt ny, spændende boogie. Kan du lige give os en hurtig gennemgang? Det kan jeg i hvert fald. Det er en 1-12 boogie, der er lækkert kulmotorsystem i, lipo-batterier lader, og en rigtig, rigtig lækker 2,4 GHz kontrol. Så du fortæller mig, at der er 2,4 GHz radioanlæg, lipo-batteripakke og oplader, og den kører godt? Det gør den i hvert fald. Og det mest unikke, det er prisen? Den er rigtig, rigtig god. Den ligger til 5,99. Så det er virkelig noget at sparke om. Så du fortæller mig legetøjspris, men med alt det, som vi ser i de rigtige fjernstødbiler. Det må man sige, ja. Sejt. Giver du en tur? Helt sikkert. Lad os gå og kigge på den. Kanon. Så har jeg ude og prøve Rave Runner, og det må jeg sige, det er stor overraskelse. Køreegenskaber og farten, det er rigtig, rigtig godt. Der er reservedele til bilen, alt er inkluderet i pakken, så rigtig, rigtig fed begynderbil. Også til dem, der har prøvet det før, den er rigtig, rigtig fed.